det er sgu da ondt, du udsætter Sissel for alt det lort, det smed efter dig. Jamen, hun vil jo selv, Hun vil jo gerne, åbenbart. Jeg forstår det heller ikke. Mogensen! Mogensen! Hold. Hej, en Pornhub-kanal. XDDDD. Tak for 100 kroner, Gilfix. Ja, vi snakkede lige præcis om, at Krabbe sang vil komme, og den er så ringe. Den er så fucking ringe. Ærligt, hvad synes du? Den er lort, ikke godt? Det er fucking mo, så kan I sige, hvad jeg forstår slet ikke, det er et meme, det her, altså. Tak for det, bro. 1, 2, 3. Hvad fanden laver du? Hvad har du siddet og lavet? Hvem er det, der laver det? Hold kæft, hvor er det latterligt, det der. Han er tændt. Han er rigtig, rigtig liderlig. Han kan ikke styre sådan. Jeg, hvad er det for noget? Hvad er det, I sidder og laver? Hvad har I gang i? Hvad helt seriøst? Hvad har I gang i? Ej, det skal jeg ikke se på det der. Så, Stolberg. Så er vi i gang. Du. Hvorfor skal vi se på det? Nej, den stemme. Nej. Er der nogen, der lytter til sådan noget der? Johnny. Har du set den før? Det er lige for at krabbe sang er bedre. Jeg vil hellere høre krabbe sang. Deceptive's not a hoe. How much you want this dick? I'm not looking for somebody with some porn star tits. Some itty bitties, some pepperoni nips, little saggy little baggy. Get a goal. All good, I'll still hit. Your pussy smells like fish. Do-do-do-do-do-do. Det er drøn, chat. Og nu til den video, alle på Twitch og YouTube elsker at høre om og om igen. Stream efter stream. Kan vi få det drøn og fornøjelse? Let's fucking go! Let's push it hard tonight. I wanna see the morning light. I wanna feel real love. I just can't get enough. Alright. Der er ikke nogen, der synes, at der er mod. Det håber jeg ikke. Mere faktisk. Jeg får tisko. Ja. Ja, for at finde sig her bakke. Ja. Ja, det er en Randers gutter. Åh nej. Nej, vi kan ikke, Mike Ries. Det var sjov en gang. Det var sjov måske to gange, den her sang. Den er den heller ikke sjov mere. Med nogle skud til Danmark, skud til København, skud til hovedstaden, skud til hele kødbyen, mand. Jeg ved, hvordan de kan gå i byen derinde. Skud til Amager, skud til Ishøj. 1 hour later. Skud til Storebælt, skud til Lillebælt, skud til Bornholm, skud til sol over Gudhjem. Åh nej. Nej. Det er det der lort igen. Ja. Det er lort igen. Bjørn.dk, 10 kroner, tak. And his name is John C.
Nej. Hello, my Gilpex. Men der er jo et eller andet galt. Tell me baby. Cause I need to know now. Claus og Kia fra Herlev. Det er, jeg snakker til jer lige nu. Og jeg ved, I sidder og kigger på mit skaldede ansigt lige nu. Og det er en fucking fornøjelse. Jeg kan ikke skrue mere op. I kommer til at se min stream meget mere. Tak for det, nede i stuen i Herlev. Er vi enige eller hvad? Isse giver fisse. Ses derude og sådan noget. Det er til Ravnens mor og far. Skal I lige... Ej, prøv her. Nu skal I heller ikke lige snydes for disse kame. Væk. Med det. Claus, jeg skal nok lade mig at røre Kia. Isse giver fisse, ikke også jo? Jeg ved ikke, at du sidder med en lille tintin frisør eller hvad du laver. Men okay, fair nok og sådan noget. Det er dit valg, Claus. Back off og sådan noget. Er vi enige eller hvad, Claus, du er ude fra Herlev? Væk med det. Væk med det, Claus. Vi gider ikke det der og sådan noget herinde. Jeg har helt glemt det der ravn. Tak for de 30 kroner, Ed. Hey! Nå. Er det sjovt? Den var du kigger på. Det skulle du ikke lige have set. Song for the Christian youth. I want to teach kids the Christian truth. Fly, my beats are sick. Det er sgu da en god måde at henvende sig på. That's cause Jesus Christ is my nigga. We need to tell you something. Og Onskub. Det var til en øl ind i gaden, det der Onskub. Prøv at se, helt sødt. Prøv at tjekke det ud. Det er så sygt, det der. Jeg kendte det godt. Den går ikke to gange med mig. Den går ikke to gange med mig afsted. Kæft med dig. Jeg troede faktisk ikke, jeg kunne skrige mere. Jo. Ej, jeg har hørt det værre nogle gange. Fuck, den er lang, den der. Det var så bad snake. Jeg vidste ikke, de fandt det så lange. Nej, Dr. Reno. Der er ikke nogen somebody. Og igen ødelægger man en god sang. Altså, jeg er styling. Er det for en gang skyld noget godt, jeg er styling? Are you stupid, jeg er styling? Prøv at tænke, hvor man skal høre på det der hele aften. Kun lort. Kun lort. Kun lort. Så! Det er jo forår! Det er jo forår! Du fryser ikke? Du vil ikke have noget mere tøj på, min ven? Det er forår. Er det forår? Jamen, jeg tror du ikke, du skal have lidt mere tøj på? Det er forår! Det ser lidt koldt ud, gør det ikke? Nej. Ja, vi skal ikke ringe efter nogen eller noget. The best, the best, the best, the best. Nu bliver ved. Så er den sang også udlagt nu. Med Avicii. Det er bare sindssygt lavet.
Ej, nu har jeg lyst til at se DuckTales. Ej, nu har jeg lyst til at se DuckTales. Og jeg ved ikke hvorfor. Freestyling, DuckTales. Oh fuck. Nej. Den er helt ødelagt. Nå, den kommer nu. Ja, ja, så fortsætter den kun med det her nu resten af tiden. De ødelægger nogle fucking fede sange. Det må jeg heller. Ja, fordi du skal med til Tyskland i dag. Glæder mig. Det er elskam der. Vi har også en masse nøgndamer her også. Med store vandmeloner. Nøgndamer? Der var ikke en eneste nøgndamer. Med store vandmeloner. Og min med. Nej, du fatter ikke noget, Icon. Jeg vil også sige en ting. Det er jo, ikke særlig godt. Ja, og det er jo min, der var også en grund til, at vi er ekskærester. Det er fordi, man, det der, det bliver, man, det er ikke fair at filme ind, når man brækker sig. Igen! Lykke! Ej, hvor er du voldsom. Lykke! Let's go! Ikke mere det der lort der, det gider vi ikke mere. Det er ikke sjovt. Tak for det, Lykke. Tak for 60. Tak for 50 kroner, Prince Peanut. Ja, den fortsætter nu. Igen ødelægger man en god sang, mine damer og herrer. Jeg synes ikke, det er i orden. Igen! Høj kæft, mand. Ikke nu. Det er ikke sjovt. Jeg vil bare give dig noget med lidenhed. Ja, det skal du heller ikke. Det er det værre, du gør det værre. Bart. Tak, Jesus, det her. Jeg vil ikke mere. Du er syg! Igen! Det, nu gider jeg ikke mere. Jeg gider, prøv, chat, nu siger jeg lige noget. Vi har set det, okay? Vi har set det. Hvad nymand, hvor er det altså? Nervepirrende. Ligger 3. Finn Mogensen! Nej, det var det sidste sæson eller sådan noget. Jeg tager FC-trøjen på. Det må du da ikke synge, når du er Brøndby-fan. Det var sidste sæson. Hallo, hvorfor synger du, når du er Brøndby-fan? Det må du da ikke. Nu handler det om FCK. Ja! Austin. Fordi clean sheet, det kan vi ikke holde. Ja. Kom nu, Gianni, så held. Nej, da! For helvede, hvor er du ren, Gianni. Der er sgu ikke nogen, der vil købe dig. Du har ikke i vokse mere end Silkeborg. Silkeborg. Det kunne være, som man havde frygtet. At vi forsvarer mere, end vi angriber. Det er så nice, den der. Icon, tak for det, mate. Jeg elsker det her remix her. Det bliver jo requestet på stream nogle gange, det her. LOL! At han har siddet og klædt med den store fucking idiot! Oh my fucking god, Icon! Oh my fucking god, Icon! Giv mig en lussing, hurtigt! Vi har lige noget kappa i chatten, ødelæg chatten! I får lov til at ødelægge den fucking chat nu med en masse kappa! Kappa. Er det bare en video, hvor han hopper i vandet? Stop,
Hvorfor skal vi se sådan noget? For Anders Nielsen. Ham der, han er bare et svin. Ej, for helding stor. Så må han skulle skiftes ud, hvis ikke han kan anden spænde ben. Hvis folk synes, at Nykøbing Falster og spiller meget hårdt, så er det faktisk også rigtigt. Det er det hold i første division, der har fået flest strafpoint. Det tror fanden, de spiller og kraftedme, som var det et halvt ball i Nørre Tvede, og folk var blevet uvenner. Det er han ikke, han er faktisk. Jeg siger det på den måde, hvis han var en travhest, var han blevet aflivet. Så er det Jonas. Ja, der leder ham, der er. Altså, det kunne være fedt, hvis alle kom til, så var sådan på den plan. Zuma rykker ind i fællet. Zuma sakse spark her. På sætte en kasse. Det er seriøst, det er fedt, den sygeste mål nogensinde. Får vi lige her fra Ramloven, 20 kroner, tak. Do you have cock? And ask them the price cock? Of cock. Ask them the price of cock. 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 Ask them the price of cock. Du var 3 år dengang, da Zuma sagde til Spark. Du ved ikke engang, hvem du synes, at Zuma er. Det er fra 2001. Martin Jensen. Softly, tak for 30 kroner, mate. I like it a lot, have you? Nej. Godt. Og en pistol. Og det kan jeg godt have. Icon, tak for 50 kroner. Nu sker det samme igen nu. Sker det samme igen nu. Sker det samme seriøst igen nu. Undskyld. Det er helt til grin, det her.